Hey YouTube, what you begging? Oh no, oh yeah. Er det den her? Yes. Det er med havn og det hele. Det kan jeg godt lide, sådan en her. Jeg holder øje ind fra havnen af. Hvem har flyttet ham der? Ja, jeg er skide godt. Oh. Jeg holder øje. Der kommer en sigte der. Nedlagt. Okay, jeg venter om. Det er for, du er noget, jeg kan finde ud af. Enemy vehicle, I repeat, enemy vehicle. Yeah, I need mechanical assistance, ASAP. Så må vi se igen. Det kan være, jeg er blevet bedre. Okay, sådan skal jeg så ikke flyve, for det kan jeg bare ikke finde ud af. Nå, nu må det ikke være på havet mere. Hvad røver der? Hvad? Det er fandme godt glemme. Jeg skal ud på havet igen. Og det skal jeg bare. Ja, jeg har fattet det, ikke? Roger that. Enemy vehicle, I repeat, enemy vehicle. Enemy infantry spotted. Respawn it. Oh, piss. Boom. Så kører jeg selvfølgelig et tank. Dudut. Jeg får kraftet mig nedlagt der nu. Jeg har fundet mit rigtige argument. De skal kraftedeme med en bil. Eller en tankbil. Det kan jeg sgu finde ud af, du.
Okay. Als je echt zin hebt. Wat vind jij aan de... Waar die nou zijn? Hello, man, come on. Kan ze even een skill flow? Piss! Det gik lige så godt. Okay, det gik kraftedeme da godt der. Jeg har sgu fundet mit køretøj. Nå, for satan. Ej, jeg hader det, når de kører over en, mand. Nogle røvhuller. Lad være med at kære over mig. Okay, de har bare ikke fået vores flag. Det er en ting, der er helt sikkert. Kom nu og nak dem, men de nakker vores fucking flag. Hold kæft, nu røv. Narkomaner. Hvad er nu røv, narkomaner? Enemy engine street. Der blev den, der vist blev godt i smadret der. Okay, den gik op i en sort røgsky, tror jeg. Hallo mand, jeg gider ikke køre på det her. Jeg skulle lige glemme, at du mangler armor. Og så manglede alle arme. Jeg er ligeglad. Få frem ligeglad. Ligegyldig. Thank you.
Okay, jeg skal kæft, jeg koncentrerer mig lige nu, men det er helt ved mig. Nej, det gjorde jeg ikke lige det. Ej, det sker ikke det der. Jeg er tilbage om lidt. Nå, ja, det bliver en lidt kort episode. Ups, fordi jeg ved ikke lige, hvad der skete, så... Men ja, vi ses. Ej.